Vi starter hos Volbeat, fordi det går sindssygt godt for Volbeat. Herhjemme, der spiller de udsolgte koncerter, men de er også populære i udlandet, fordi lige nu, der ligger de nummer 1 på den amerikanske Active Rock Chart. Det er hitlisten over alle hitlister, når det gælder nyere rockmusik. Og der ligger de nummer 1 med nummeret Lola Monets. Og som lille bonusinformation, der kan jeg også fortælle, at sidste år, der var Volbeat faktisk det band, der tjente allermest på at eksportere dansk musik til udlandet.